Hej alle sammen. Hej. Vi er Beauty Mindless TV. Og ja, vi er 14 og 14 år. Vi er snart 15. Og ja, vi har nu taget os sammen til at lave den her kanal. Og ja, som I nok kan regne ud, så er det om... Ja. Og jeg hedder Siv, og hun hedder Cassandra. Og ja, vi ved ikke, hvad vi skal gøre i den her video, men ja, det er bare lige for at præsentere os, og ja. Og det her, som vi bor, det er altså ikke i Danmark. Vi bor på Færøerne, og det ligner heller ikke Danmark. Ja, det er så der, hvor vi bor. I skulle næsten tro, at vi slet ikke boede sammen med nogen dag. Der er slet ikke nogen huse. Men ja. Og vi bor på Færøerne i en meget lille by. 1400 mennesker i den her. Ja, det er ikke en by, det er en landsby. Ja. Og på hele Færøerne er der 48.000 folk. Ja. Men ja, så ses vi bare i vores næste video. Hej hej. Hej hej. Og tryk på subscribe, for det, hvis I vil se mere filmer fra os. Og like. Ja. Farvel.